min opgave, det er at gå ud og så se, lave et spot-check. Jeg har jo en vis erfaring med det, jeg laver her, så jeg går ud, jeg ved, hvor de kritiske steder er henne. Det er sådan nogle som dem her. Og hvis man så kigger på den her stang, så kan man se, at det her mål her, det er på 73-74 cm. Og det mål, der er her, det er på 64. Og bare med øjemål kan jeg se, at det er langt over den halve meter, det skal være. Så derfor, det er så noget af det, jeg går rundt, når jeg går rundt og kigger, eller bare sådan ser ud som, jeg går en tur på dækket. Men det er noget af det, jeg kigger efter. I min hobby, det er bygninger, huse, måder at bygge på. Min kone synes også, jeg er lidt nørdet en gang imellem. Men sådan er jeg, og det kan man ligesom ikke rigtig lave om på. Det bedste ved mit arbejde, det er det at se noget vi bygger. Altså det har jeg en helt vild stolthed ved. Få lov til at arbejde sammen med nogle fantastiske mennesker, som har nogle skæve ideer, og få lov til sammen med dem at udvikle noget, som man føler stolthed ved, når man kører forbi og siger, jamen, det har jeg bygget, det er mit hus, der er det.